Det ser fuldstændig ud, som om du står og pisser op i borgen. Altså, hvis der er noget, der er ved at pisse på, ikke? Så hele den der naive idé om folkestyret. Hvis ikke du skal bruge det der nu. Er du idiot? Hvornår vil du tale med Radioavisen? Bjørn, prøv lige at skrid. Skrid for helvede. Ud for helvede, mand! Michael Laursen kæmper i de her døgn for sit politiske liv. Hvor vigtigt tror du er, din lille nar, hva'? Det skulle da pisse lige meget, idiot. Hej, Michael. Hvad fanden vil du? Danmark ledes af en statsminister, der desværre ikke magter opgaven. Altså, så enkelt kan det siges. Politisk korrekt til fingerspidserne, men uden sans for det politiske håndværk. Og nej, det handler ikke om, at hun er en kvinde. Det handler om, at hun ikke er kompetent. Nu er der ikke lige fra nogle af dine mænd, der har dementeret de her påstande. Men det kunne måske skyldes, at diskussionen foregår under bæltestedet. Ja, det kunne jo også skyldes, det var sandt. Og Kasper, måske du ikke skal smide avisernes job til at lægge ud de næste par dage. Ingen kan jo løbe for sin fortid. Birgitte Nyborg sniger sig lige akkurat op på et femtal. Du fremstår som en meget hård sensor. Jeg har simpelthen bare givet den karakter, som befolkningen også ville give. Det kan du måske uddybe lidt. Måske du bare skulle til at tage dig sammen, ikke? Og du kunne starte med at skrive den historie, jeg bad dig om. Det burde være så let som at klø sig i røven. Og tak for nu, og god arbejdslyst. Og hvem er jeg dækker så det presmøde? Det gør vi altså ikke to. Og det tror du godt, du kan overkomme? Hvad mener du? Ja, jeg har bare hørt fra flere om det lille udfald til pressemødet i går. Anne, for min skyld kan du drikke dig selv ihjel. Men jeg vil råde dig til ikke at lave alt muligt pinligt lort, så længe du arbejder for min avis. Er vi enige om det? Spørg mig. Så overstiger Høxenhavens personlige ambitioner hans loyalitet over for partiet. 20 tror hver mand stjæler, ikke også, Michael? Er det ikke sådan, man siger? Vi kan jo også køre bøssehistorien på ham. Michael? Jamen helt ærligt, så kan han mærke, hvordan det her bliver hængt ud til offentlig skue. Men er det ikke bare en gammel vandrehistorie? Det er det altså ikke. Jeg kan love dig for, at der er sket ting og sager på Høgs hotelværelser, når vi har været på udenlandsrejser. Han er fuldstændig crazy med helt unge fyre. Så er det godt, Michael. Har du nogle beviser, måske? Altså ikke sort på hvidt. Nå, du har måske selv været der. Hold du kæft. Nej, hvad har vi dog her? Jamen, er det ikke to mænd, der er ved at lære hinanden lidt at kende? Nej, hov. Genkender man ikke ham der et andet sted fra? Det er Troels Høxenhaven. Jamen det er det sgu da også. Så må han være homoseksuel. Hold da kæft. Hvor har du dem fra? Ja, de er blevet sendt anonymt til redaktionen, Katrine. Du får din store fede løn for at være avisens kendte journalistiske ansigt på højt profilerede sager. Det her bliver Katrine Fønsmarks afsløring af udenrigsministeren. Er du sindssygt, det kommer til at trække fokus? Jeg troede, jeg betalte dig for at skrive avisen og ikke at læse den. Det ser godt nok alvorligt ud. Vi ved, at Høxenhaven blev framed. Og det var dig, der stod bag. Du har brugt en eskortfyr som lokkedue. Jeg vil undlade at beskrive, hvor usmagelig jeg finder din journalistiske optræden. Så du indrømmer, det er det, der er sket? Det er jeg selvfølgelig. Jamen for helvede, det skulle da vores forbandede pligt at afdække den slags historier. Det er et absurd argument. Det er sgu da ikke vores pligt at svine en minister til på forsiden, for at undgå, at han bliver afpresset. Og hvis du helt alvorligt tror, at man i dagens Danmark kan afpresse en mand med, at han er bøsse, så er du fandme dummere, end jeg troede. Det kan godt være, Katrine. Men nu er det altså først på dagen, og den historie skriver ikke sig selv. Og nu går du ind og starter den skide computer op. Katrine skriver ikke den historie. Så skriver du den, Hanne! Det er en ordre slut! Afsted! Ved du hvad, Michael? Du kan få en anden til at skrive din lille lortehistorie, og alle dine andre historier, den kan du stikke skråt op. Hanne, Katrine skal sgu nok finde sig et nyt job på sit kønne ansigt, men det er eddermame modigt, at en gammel udslidt alkoholiker skrider for så vellønnet et job. Hils jer i kassen, du! Hej, Michael. Nå, ja, jeg beklager, jeg har det travlt. Det er helt fint. Jeg skal nok fatte mig i korthed. Ja. Får jo et tillykke med udnævnelsen til udenrigsminister. Tak skal du have. Men der er altså noget, der siger mig, at dine ambitioner rækker lidt længere end til den post. Ved du hvad, mine ambitioner, de er ikke så meget anderledes end dine var, da du var i politik, vel? Nej, det kan jeg jo takke dig for, at jeg ikke er længere. Ja. Tænk at være så stor en kujon, at man vælter sin egen formand ved at offentliggøre altså, er vi her for at kaste mudder i hovedet på hinanden? For så synes jeg, at du skal tage hjem til din tabloidredaktion. Ja, nej, undskyld. Det må du undskylde. Selvfølgelig er det ikke derfor, jeg er kommet. Det må du undskylde. Nej, jeg er som journalist for at indhente en kommentar. Hvad er det for en slags kommentar? Ja, hvis du lige kigger her, så vil vi meget gerne skildre den personlige vinkel på historien. Ja, det er jo helt tydeligt, at det er stor kærlighed mellem to mennesker, vi ser her. Expresso offentliggør billederne inden for de næste 48 timer, og det bliver nok også en forside. Men det kunne faktisk være rigtig, rigtig spændende lige at høre, hvordan det er
levet som homoseksuel i 16 år, Troels, uden at din kone og børn har vidst noget om det her. Jeg synes, du skal se det her som en vennetjeneste. At jeg lige giver dig muligheden for at fortælle det her til familien derhjemme. Men giv et ring. Expressen er meget interesseret i at høre din udlægning af billederne. Ha' det godt, Troels. Vi er kommet i besiddelse af nogle oplysninger, der beviser, at du var delagtig i Høgsenhavns død. Delagtig? Hvad snakker du om? Vil det holde op, Michael? Du lagde bevidst den fælde for Troels Høgsenhaven, der fik ham til at tage sit eget liv. Hvis det blev almindelig kendt, så var du færdig som chefredaktør, det ved du også godt selv. Men jeg synes ikke, at Troels Høgsenhavens familie har fortjent at få ham trukket igennem tabloidpressen. Så derfor har jeg et tilbud til dig, som er bedre, end du fortjener. Der kommer ingen afslørende artikler om udenrigsministerens homoseksualitet fra Express' side. Til gengæld så afslører jeg ikke, hvad jeg ved om din anpart i hans død. Men fremover vil jeg råde dig til nøje at overveje, om din historie er lødig, når du kaster dig ud i den hets, du fører mod min regering. Jamen, vi kan da godt blive enige om, at vi behandler Høgsenhaven ordentligt i Express her efter hans død. Godt. Jeg synes også, det er tragisk, det der er sket. Men med hensyn til din lille trussel, ja, så tillader jeg mig ikke at tage det særligt alvorligt. Den historie, vi ville have skrevet om hans dobbeltliv, var lødig journalistik. En minister med så stor en hemmelighed udsætter sig selv for afpresningsfare. Fuldstændig ligesom dit eget privatliv jo også gør. Hvad skal det betyde? Ja, nu er det jo meget bekendt, at dit kærlighedsliv unægteligt ikke er særlig muntert. Men så er det jo rart at have et rigtig godt og tæt forhold til sin chauffør. Altså Kim, som jo var din tidligere chauffør. Han var faktisk rigtig, rigtig glad for sit job i statsministeriet. Lige indtil en chef forførte ham og fyrede ham. Jeg aner ikke, hvad du taler om. Men skal vi ikke bare sige, at du lader din kniv ligge i skuffen? Og så gør jeg det samme. Hykleri er at foregive at have en særlig tro, holdning, værdisæt, følelse, kvalitet eller standard, som man rent faktisk ikke har. Birgitte Nyborg vil fjerne fradragene fra de private sygeforsikringer, fordi de onde private hospitaler stjæler de bedste læger fra det offentlige system. Men samtidig bruger hun selv en formue på Danmarks dyreste privathospital, så hendes egen datter slipper for at stå i kø ligesom os andre. Hvis ikke det er hykleri, så ved jeg simpelthen ikke, hvad det er. Hold da kæft, så. Han lægger sgu ikke fingrene imellem. Michael! Jamen Kasper, det er ikke så tit, vi får så fornem besøg. En person kan straffes, hvis han eller hun uberettet skaffer sig adgang til et fremmed hus. Et andet ikke frit tilgængeligt sted. Eller ikke forlader fremmed grund efter at blive opfordret til det. Jeg er bekendt med straffelovens paragraf 264, ligesom du formentlig er bekendt med, at reglerne fraviges, når der er tale om sager, der har offentlighedens særlige interesse. Du mener helt seriøst, at Lauras sygdom har offentlighedens interesse så meget, at det er okay at lade en fotograf stå på lur og forskrække Laura og hendes sygeplejerske så meget, at det udløser et nyt angstanfald hos hende. Hun var i klar bedring, og lige nu dagen og lægerne ikke, hvor fanden de egne. Men vi har aldrig haft til hensigt at skræmme nogen. Hvis du bringer de billeder, så kender du konsekvenserne. Hvis retten skulle finde, at Express har gjort noget ulovligt, ja, så undskylder vi gerne en notits på side af den. Her står jeg med dagens menu fra Lise Holm. Til frokost, det store kolde bord og æbletærte. Aftensmad, grillet laks med hjemmelavet hollandaisesauce, salat af bulgur og blommetomater, samt friskbagt brød med hvidløgs og persillesmør. Det kan godt være, at befolkningen har en rigtig dårlig smag i munden. Men det har vores statsminister sørget for, at hendes datter ikke har. Velbekomme. Det kan jeg simpelthen ikke holde ud. Nå, Pia er blevet lidt sharp på sin gamle dage, hva'? Jamen, han er sgu da for langt ude, altså. Jamen, så længe Birgitte Nyborg er statsminister, må hun forvente en stor interesse for sin person. Sådan er det at være statsminister, og sådan bør det også være. Altså, det er jo ligesom forudsætningen for demokratiet, at pressen kigger magthaverne over skulderen. Det er muligt, at der er nogen, der synes, det lyder kynisk, men vi skal altså lige huske på, at statsministeren selv har lavet sig vælge, og at hun selv konstant træffer beslutninger, der rækker langt, langt ind i folks privatliv. Express ser det som sin vigtigste opgave at beskytte de svage, ved at holde magthaverne op på deres løfter. Det er jo ikke vores opgave at beskytte statsministeren, vel? Nej, det har hun ligesom andre folk til. Men er det så det samme som, at det er i orden at have en øget interesse for statsministerens børn? Ja, men vi har ingen interesse i statsministerens børn. Okay, men på jeres forside i dag, der kan man jo ikke sige, at I udstiller statsministeren. Der må det siges. Nej, men de billeder, de udstiller statsministerens hykleri. De billeder udstiller ikke hendes datter mere, end de billeder, vi vil bringe fra premiere koncerter, hvor statsministeren også har sine børn med. Så Michael Augustin, du mener simpelthen, det er harmløst at tage billeder af statsministerens syge datter? Ja, det mener jeg. Og det er i hvert fald ikke de billeder, der har gjort hende syg.
Okay, vi har lige et lille indslag, som jeg synes, du skal se. Spændende. Ja. Ja, altså vi er i gang med at lege rundbold, da en fotograf lige pludselig springer frem og begynder at tage billeder af os. Det er jo klart, at når en ung pige i forvejen lider af angst, ja, så hjælper det hende jo ikke, at hun føler sig forfulgt. Så det her kan både forværre hendes nuværende tilstand, men også besværliggøre det arbejde, som vi er i gang med heroppe. Det siger sig selv, det er jo mere effektivt at få en patient, som lider af angst, til at forstå, at der ikke er noget at være bange for, når der ikke er noget at være bange for. Det er jo en lidt anden version, vi hører her, Michael Augustsen. Mener du stadig, at I er de svages beskytter? Nu er det her taget ud af en sammenhæng. Men ja, vi er de svages beskytter, og det har en pris engang med. Og det bliver desværre sidste kommentar for i dag. Vi når desværre ikke mere for nu. Tusind tak, fordi du kom. Sådan, Ulrik. Fuck, hvor er det godt. Ja, det kræfter mig i orden, du mand. Så kan jeg fandme lære det. Det er fandme ikke fair, det her. Vi er på om 5 sekunder. Du er velkommen til at blive stående. Det vil sætte mig. Kæft, mand, hvor er du uprofessionel. Helt så uprofessionel. Så ønsker vi virkelig en statsminister, der er så meget i kontakt med sine følelser, at hun er fraværende fra posten i en måned, fordi hun skal tage sig af sin syge datter. Jeg synes, det er rigtig, rigtig skønt, at Birgitte Nyborg er en god mor. Men ønsker vi at have en god mor som statsminister? Jeg kan simpelthen ikke holde den mand. Prøv lige at stoppe. Jeg håber, du ved, hvor dyb respekt jeg har for den. Så jeg tænkt mig at svare fuldstændig ærligt. Okay. Du skulle ikke sexe noget mere, Torben.